Alle hundeejere går tur med deres hund. Vi ser desværre ret tit, at vi laver den fejl, at vi går med vores mobiltelefoner, og vi formår ikke rigtigt at kigge på vores hunds behov. Så vi vader derud af og trækker hunden afsted. Her vil vi prøve at komme med nogle tips til, hvordan man gør gåturen bedre, og hvordan man styrker forholdet mellem hund og ejer. De grundlæggende ting i, at man skal have nærvær med sin hund på gåturen, det er, at man lader sin mobiltelefon blive hjemme, man tager musikken ud af ørerne, man har kontakt med sin hund på gåturen, man ignorerer den ikke, man har fokus på, hvad den laver. Det er vigtigt, at man giver hunden lov til at snuse, læse avisen, som vi kalder det. Det er, at hunden snuser, til den er færdig. Man behøver ikke at gå på asfalten altid. Man kan godt gå op i krattet, så hunden rigtig kan få brugt sin næse. Nu mere hunden får brugt sin næse, nu mere bliver den stimuleret. En god gåtur med hunden kan styrke forholdet mellem hund og ejer rigtig, rigtig meget. Jeg ser det for eksempel i min dagligdag også. Vi har engang imellem nogle rigtig, rigtig bange hunde. Og der ser vi bare, at bare den enkelte gåtur til start, det kan styrke vores forhold rigtig meget. Så jeg kan arbejde videre med den enkelte hund. Tiden er også rigtig vigtig. Prøv at tage din hund og så gå 20 minutter med den, uden at den får lov til at snuse. Så får du en hund, der kommer hjem og tænker, hvad skal vi nu, hvad skal vi nu? Den er ikke mættet på nogen måde overhovedet. Og så prøv at gå 20 minutter, hvor den får lov til at snuse. Så kan du mærke, når du kommer hjem, så har du en hund, der er mættet. Du har en hund, der tænker og har ro på sig selv, fordi den har fået lov til at blive brugt korrekt. Det er i virkeligheden enkelt. Du skal ikke gøre noget særligt. Du skal bare gå tur med din hund, så I ikke går hver for sig. God tur.